Hej, Nikolaj fra Friliv her. Denne her gang der skal det handle om Reimers flyverdragt, Bergen. Følg med. Flyverdragten her er vindtæt og 100% vandtæt takket være de tæppede sømme. Den er også meget åndbar, så al den varme luft, som barnet det får opbygget, kan det også komme af med igen. Flyverdragten er utrolig slidstærk, især der, hvor den har behov for at være det, som er på, fra knæene og ned og på hele bagsiden op ad benet. Jakkens overdel er fyldt med refleksive detaljer, og det gør selvfølgelig barnet noget mere synligt i trafikken og på legepladsen. Og den måde, som de har lavet det refleksive print på her, så er det også bare en fed effekt. Derudover så har du også refleksive detaljer på stropperne ved lynlåsen, som også gør, at det er noget nemmere for barnet at få fat, når de skal ned i de to lynlåslommer, der er her placeret foran. Fra størrelse 116 op efter, der har du også en indvendig brystlomme på flyverdragten. Hætten er aftagelig, og ligeledes er pelskraven. Hætten er sat på med knapper, så skulle barnet være uheldig at hænge fast i noget, så bliver den selv hævet af. Ved åbningen i ærmerne sidder en lille elastikkant, der sørger for, at der altid er lukket tæt nok til at vinden den ikke suser igennem der. Og ligeledes har du en elastikkant nede i bunden. I bunden har du til med også en kile, der er lagt ind og skjult med en trykknap, for at give lidt ekstra plads, så den kan komme ud over vinterstålerne. Den har også en silikonestrop til at sørge for, at den sidder fast ned omkring barnets fodtøj. Det var en kort video om Reimers børneflyverdragt, Bergen. Tak fordi I så med.